Her først den opsigtsvækkende dokumentar Drabet på Rust. Chok på Nørrebro. En 24-årig mand blev i aftes dræbt af skud på åben gade. En anden blev såret i skuddramaet, der udspillede sig fra... Det er den 28. maj sidste år. En ung mand bliver skudt direkte i hjertet og dør. Manden, der dræber ham, er dørmand på den populære Café Rust på Nørrebro. Dørmanden siger, at han skød i selvforsvar, og efter 5 måneder bliver han løsladt uden retssag. På grundlag af videooptagelsen, så mener vi, at det var rimeligt, at dørmanden opfattede sig i en sådan situation, at det var forsvarligt og nødvendigt med nødværge. Men blev drabet begået i selvforsvar? Danmarks Radio er i besiddelse af den centrale videooptagelse, og vi har bedt en engelsk ekspert analysere den. The imagery does not lend weight to the contention that they acted in self-defense. Hvis det ikke var lovligt selvforsvar, hvad kunne så være politiets motiv for at lade dørmanden gå fri? Noget tyder på, at politiet og dørmanden havde aftalt et samarbejde. Ud fra det, som jeg oplevede den pågældende dag, så var det fuldstændig åbenbart, at der var indgået en aftale. Spørgsmålet er, om myndighederne i strid med loven har ladet dørmanden gå fri, fordi han skal være deres kronvidne i en helt anden drabsag. Klokken er lidt over 5, lørdag den 28. maj sidste år. Dette overvågningskamera er dagen forinden blevet sat op over indgangen på Café Rust på Nørrebro. Men så piller nogen det ned. Det udløser tilsyneladende en konflikt, der 2 timer senere ender med et drab. Minuttet før kameraet pilles ned, fanger det denne mand. Han hedder Tumaina Hassan og er den ældste af 5 brødre, der alle er vokset op på Nørrebro. Tumaina og et par af brødrene har nogle mindre domme for vold og tyveri bag sig. Jeg vil ikke sige til dig, at jeg er Guds bedste barn, men hvad har jeg gjort? Altså, det er ikke værre, end at man har været op og skændes med personer, og man måske har været lidt stiv på de forskellige diskoteker og barer, og man så har lavet noget ballade. Den næstyngste bror hedder Amar. Han er 24 år og har for nyligt afsluttet en uddannelse som elektriker. Det er Amar, der få timer senere dræbes af skud. Da ejeren af Café Rust finder ud af, at kameraet er blevet pillet ned, ringer han efter dørmanden og beder ham undersøge, hvad der er sket. Derfor tager dørmanden sammen med sin svoger ind til Café Rust. Dørmanden har ikke ønsket at medvirke i dette program, men ved hjælp af hans forklaringer til politiet vil vi forsøge også at give hans version af, hvad der skete den skæbnesvangre aften. Dørmanden har ligesom brødrene palæstinensisk baggrund og har kendt dem de sidste 4-5 år. Han forklarer politiet, at han mistænker brødrene for at have pillet kameraet ned. Og det konfronterer han Tumaina med, da han møder ham foran Café Rust. Han trippede helt vildt over et eller andet med et kamera, der var blevet pillet ned. Og han så meget hidsig ud. Dørmanden mistænker brødrene for at have pillet kameraet ned, fordi de måske tror, at det kan filme den hashhandel, der foregår længere oppe ad gaden. At kameraet blev pillet ned på grund af, at der er nogen, der har følt sig provokeret over, at den filmer dem lige der. Det kan jo sagtens være sandt. På gaden foran Rust optrappes skænderiet mellem Tumaina og dørmanden. Og så nævner han min bror Amar, og at det var 100% ham, der havde pillet det ned, fordi han er elektriker. Og han kan finde ud af at pille sin kamera ned, altså. Og det var, hvad han påstod. Og ring til Amar, han blev ved med, at han gentog det med at ringe til Amar flere gange. Mens Tumaina ringer efter Amar, er en anden bror Omar blevet opmærksom på den højrøstede diskussion. Og lige så snart jeg når over i min egen kiosk, der kan jeg høre noget råben fra min bror Tumaina Hassan, hvor så jeg går mod Rust. Og der begynder han så at sige til mig, at der lige stod to udsmider for Rust, som stod og truede ham. I løbet af kort tid dukker Amar op, og flere af brødrenes venner kommer til. Dørmanden og hans svoger forklarer, at da de ser brødrene og deres venner ankomme, forbereder de sig til et sammenstød.